I er helliget Gud Herren. Helliget til sidesat, taget ud af til noget andet. Vi er sat ud af den her verdens tids ånd og dens forsøg på at påvirke os til et andet liv, end det liv Gud Herren har kaldet og helliget os til. Vi står i den allersidste tid meget nær på Herren Jesu genkomst, Derfor jagtes vi meget mere end før af Satans antikristlige ånd i mennesker, og vi angribes samtidig fra stands her af tanker, der skydes imod os. Men Gud siger til os, som sit folk: Jakob 4, 7, derfor skal I underordne jer under Gud. Stå djævlen imod, så skal han flygte fra jer. Aha, vi skal kun stå djævlen imod, ikke debattere hverken i vores tanker eller med andre omkring det, han forsøger at forvirre os med. Bliv stående! En pt 5 8, hver etro og vag, jeres modstander, djævlen, går omkring som en brølende løve og søger, hvem han kan opsluge, stå ham imod, faste i troen. Aha! Vi skal være etro. Det vil sige vi skal ikke regne med vinden som mange kristne gør. Edru her er ikke omkring at drikke sig fuld. Det handler om vi er yderst opmærksomme i verden, estrafikken, og reagerer på de ting vi møder efter Guds ord. Vi skal passe på når nogen siger vi kan også fra en lidt anden synsvinkel, skriftens ord mange gange er blevet fordrejet eller der er lagt noget til eller trukket noget fra så vi ikke kan finde ud sandhederne id et der siges og gøres vær yderst opmærksom snart er jesus tilbage ved genkomsten glæd dig zakarias bog 14 og herren jave skal være konge over hele jorden på den dag skal herren være en og hans navn ed jesus er kongens og herrens navn det er ikke kun teori og teologi, som mange har det, men det er praktisk også et levende liv i forståelse af Guds levende ord i den hellige ånds liv. Kan du alt det? Nej. Kun hvis du virkelig er død, begravet med Herren Jesus og er rejst op igen af Gud selv til det levende liv. GAL 220 Med Kristus er jeg korsfæstet, og det er ikke længere mig der lever, men Kristus lever i mig. Det er en åbenbarelse. Har du ikke set eller oplevet det, så bed Jesus ved den hellige ånd om at vise dig det. Vi er måske slet ikke hellige mere. Vi lever med på verdens tidsånd uden at sige et ord om Jesus. For han er jo langt borte. Nej, han er nærmere end din værtrækning, for han bor i dig, hvis du er født på ny. Du har ham altid med rundt, så slip ham løs, så alle kan se ham. Og han følger alle dine gerninger. Er du klar over, Gud ønsker at velisne Anne? Jesus i dig vil ud. En dag, måske før du regner med det, skal du også. 2 kor 5 1 0 for Kristi domstol skal vi alle træde frem, som vi er, for at enhver kan få igen, alt efter som han har handlet her i livet, godt eller ondt. Her bliver mange kristne bange, de tror helt deres sønderegister skal læse op, og det er et spørgsmål om frelse eller fortabelse. Nej. Det drejer sig om vores evige løn ikke frelse den er for længe siden afgjort med et ja eller nej. Vi kan jo ikke både være fuldstændig retfærdiggjorte, romerbrevet 8, og tilgivet uden Guds nåde og samtidig skulle få en dom omkring, hvor lovovertrædelser vel da. Så ville Gud jo være en løgner, og ikke fuld af kærlighed og nåde. Også her får dig se Jesu domstol mange gange til noget helt andet end det han siger. Det er to domstole inden for os kristne frihedens domstol og Guds domstol over den ufrelste nation, som vi kristne aldrig kommer foran, hvordan skulle vi da ellers kunne være med til at dømme nationerne, hvis vi selv skulle dømmes først? Bliver en dommer mund døm først og derefter sat til at dømme? Hebræerbrevet, en 2, en 4, stræb efter fred med alle og efter hellighed, uden den skal ingen se herren. Tag imod Kristuslivet, så har du Jesus med dig på en helt anden måde her i livet. Ikke længere du lever, men Kristus lever i dig. Bed Gud om denne åbenbarelse. Amen.